Hej Palle, det er Andreas, der snakker. Jeg vil gerne bevise en andengrads løsningsformel for dig i dag. Jeg vil så starte med at skrive selve forskriften for en andengradsligning op. Den ser sådan her ud. AX i anden plus BX plus C er lige med 0. Og det er sådan set det basis forskriften for en andengradsligning. Og vi skal jo så finde frem til den her løsningsformel, som så ser således ud. D er lige med minus B plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret, det er så ikke D, det bliver til, divideret med 2A. Og så X, vi skal have her. Og til at starte med, så bruger vi et lille bevisteknisk trick, og det gør vi ved at sætte 4A ind i formen. Og det gør vi således. 4A, parentes, AX i anden, plus BX plus C, lige med 0, gange med 4A. Så vi får 4A på begge sider. Herefter så begynder vi så at gange ind i parentesen, og selvfølgelig også på den anden side af lighedstegnet. Så det kommer til at se sådan her ud. 4A i anden, x i anden, plus 4A bx plus 4AC lige med 0. Da 0 gange 4A så selvfølgelig giver 0. Herefter så putter vi så diskriminantformlen ind i, så den kommer til at se således ud. 4A i anden, x i anden, plus 4A bx plus 4AC plus B i anden minus 4AC er lige med 0 plus B i anden minus 4AC. Og der kan man så se, der spotter den hurtige elev, at der selvfølgelig er 2 gange 4AC på hver side af lighedstegnet, så de går selvfølgelig ud med hinanden. Og så kommer det til at se således ud. Ja, det er så selvfølgelig forkert. Det her, 4AC, de går ud med hinanden. Så kommer det til at se sådan her ud. 4A i anden, x i anden, plus 4A bx plus B i anden er lige med D. Og det hedder selvfølgelig D, fordi at det her herover det er diskriminantformen. Og så kan vi jo så bare betegne den med D. Herefter så skal vi så finde kvadratet af en toledet størrelse. Og det gør man således, at formen den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan se noget herovre. Kan vi i hvert fald. Parentes A plus B i anden er lige med første led, som er A i anden, plus anden led i anden, plus 2, hvilket er det dobbelte. Og så selvfølgelig gange med produktet, som er A, B. Og den ser sådan her ud. Så derefter så kommer det så til at se sådan her ud. 2 A x plus B i anden er lige med D. Og det kommer selvfølgelig til at se sådan her ud, fordi at man heroppe så tager kvadratroden af det forhenværende, og så kommer det til at se sådan her ud. Efter det, så rykker vi ellers bare
eksponenten herover på den anden side af lighedstegnet. Så det kommer til at se sådan her ud. 2ax plus b er lige med kvadratroden, selvfølgelig plus minus kvadratroden af d. Og det her plus minus, det har så selvfølgelig noget at gøre med, at løsningen af en kvadratrod både kan være et minustal og et plustal. For eksempel hvis du tager kvadratroden af 16, så kan løsningen både være 4 og minus 4. Så det kommer til at se sådan her ud. Herefter så rykker vi b'et over, så det kommer til at se sådan her ud. 2a, man kan godt stadig se, x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og så til sidst, så rykker vi så 2a over på den anden side, så det kommer til at se sådan her ud. X er lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Og der kan man så se hernede, har vi løsningsformlen for en andengradsligning, hvilket vi jo så også skrev til at starte med heroppe. Så på den måde har vi bevist løsningen for løsningsformlen for en andengradsligning. Og det er selvfølgelig, hvis diskriminanten er et positivt tal. Hvis det så havde været lige 0, så havde det været noget helt andet. Og så selvfølgelig også, hvis det var minus et negativt tal. Og det vil, ja, det var alt, hvad jeg havde for dig, Palle.